På strandene ved Danmarks næststørste by, Aarhus, nydes livet dagen igennem, og i de hyggelige marinaer langs med Aarhusbugten er der altid nok at se på. I selve Aarhus er der mange attraktioner og seværdigheder, så en bytur kan blive en udflugt for hele familien. Og selv midt i byen finder man herlige strandparker og lystbådehavn med gode restauranter og iskagebutikker. Er man mere til cafélivet, kan det anbefales at slå sig ned ved Aarhus Å, hvor de mange hyggelige spisesteder findes.